Hej, jeg hedder Mathis, og jeg er her på Allégade for at interviewe folk om sociale medier. Har du en profil på et socialt medie? Ja, på Facebook. Hvilke sociale medier bruger du mest? Det må være det er Facebook og LinkedIn. Ja. Hvor meget tid bruger du på sociale medier om dagen? Det er cirka kvarter. Hvorfor bruger du sociale medier? Det er for at hvad det hedder, ja, lidt tidsfordriv. Sådan se lidt, hvad ens venner har bedrevet på dagen, og så se lidt af de sjove videoer, man kan downloade. Ikke også? Og så også bruger det også erhvervsmæssigt, men det er LinkedIn, jeg bruger der. Ja. Tror du kunne leve uden sociale medier? Ja, det vil jeg godt. Tak. Har I en profil på et socialt medie? Ja. Hvilke sociale medier bruger I? Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, ja, så videre. Hvor meget tid bruger I på sociale medier om dagen? Flere timer. 1 time. Alt for meget. Okay. Hvorfor bruger I sociale medier? For at have kontakt med venner, der bor i udlandet eller andre steder i Danmark, som jeg ikke sådan lige så tit ser. Ja, det samme her. Ja. Tror du, I kunne leve uden sociale medier? Altså, nu har jeg prøvet, men det er ret hårdt. Nej. Så nok nej. Okay. Mange tak. Tak for jeres tid. Vi ruller. Hvad? Ikke noget. Har du en profil på et socialt medie? Ja. Hvilke sociale medier bruger du? Ja, jeg bruger mest Facebook. Ja, men det kunne virkelig... Hvor meget tid bruger du på sociale medier om dagen? Det ved jeg ikke. Måske 1 time til 2. Tror du kunne leve uden sociale medier? Ja, det tror jeg godt. Okay, tak. Vi ruller. Okay. Har I en profil på et socialt medie? Ja. Okay. Hvilke sociale medier bruger I mest? Ja, det vil jeg også sige. Hvor meget tid bruger I på sociale medier om dagen? Jeg bruger ikke. Okay. 1 time, tror jeg. Hvorfor bruger I sociale medier? Ja, for at være i kontakt med bekendte. Ja. Og så er der jo den, der hedder LinkedIn. Den kan man jo bruge i arbejdssammenhæng, hvis man gerne vil have at der er andre arbejdspladser, der ser, hvad man kan. Ja. Tror du kunne leve uden sociale medier? Jeg kunne i hvert fald godt. Jeg kunne også sagtens. Okay. Mange tak. Vi ruller. Tak for i dag.